Vores kernekompetencer i drejestabilisation ligger helt klart inden for at bygge let læselige og forståelige rapporteringsmodeller op, som kan anvendes til på bestyrelsesniveau og til direktionens daglige brug. Det gør, at man får sin økonomistyring ind i virksomheden på en måde, hvor man kan arbejde konkret med at træffe beslutninger på baggrund af analyser, kalkyler, regnskaber, rapporteringsværktøjer, og på den måde få en mere professionel struktur omkring sin administration. Så man kan sige, at vi udfylder, sådan lidt populært sagt, det hul, der tit og ofte er i små og mellemstore virksomheder mellem bogholderifunktion og den autoriserede revisor, som påtegner regnskabet. I drejestabilisation, der har vi sådan en tilgang til tingene, der siger, at vores kunder skal kunne mærke os. Og vi skal kunne mærke vores kunder. Hvis vi kan mærke hinanden og forstå hinanden i den proces, så bliver den rådgivning og de ydelser, vi leverer, meget nemmere for kunden at adoptere og tage til sig og bruge sin hverdag. Det er også vigtigt for os, at når vi er hos en kunde, at så bruger vi den fornødne tid til at sætte os ind i vores kundens problemer, situation og virksomhed overall. Vi lærer ofte virksomhedens mellemledere og ledere at kende på en helt anden måde, end man opnår som revisor eller udefrakommende konsulenter, som kun er på i en kortere periode. Vi arbejder tit og ofte efter længerevarende forhold, hvor man kan kalde på os, når der er behov. Når man som konsulent bevæger sig i en virksomhed og rådgiver inden for økonomi og administration, så falder det helt naturligt, at mange andre ting også bliver berørt. Det kan være drøftelser om, hvordan man finder samarbejdspartnere inden for marketing, hvordan man skal agere på de kanaler, virksomheden har at arbejde med salgsmæssigt. Det kan være inden for personaleområdet, hvor vi har muligheder for at drøfte HR, og på den måde bliver vi også nogle gange involveret i rekrutteringsopgaver til mellemledere og ledere inden for økonomi- og administrationsfunktioner. Vi er altid klar til en snak om, hvordan vi kan sikre lige at lave et 360-graders tjek på din økonomifunktion og dine administrative funktioner og øvrigt i din virksomhed. Vi kan komme med en anbefalingsliste, hvor vi synes, at man kan sætte ind, og vi kan ud fra den lave en rådgivningsplan og en handleplan sammen.